aften. Mørkt. Nej. Jeg har lige været inde hos Rasmus og Viver, nogle af vores venner. Og vi har spist noget aften. Nogle af vores... Vi har lige været inde hos Andreas og Camilla, nogle af vores venners ven. Lang historie. Hvor vi har spist noget stærkt mad. Nej, kajmad. Kajmad må det være. Det var sådan noget thai-kylling, bliver det kaldt. Så ja, så har vi har været på bjerget og stået på ski, og så efter lidt tid, så min mor, hun skulle prøve en helt ny bange, sådan meget lang en, sammen med min far, så jeg bliver passet Kiana, der har en lille video fra, så den kommer her. Vi ses. Hallo. Og yes, vi er kommet op på bjerget, obviously. Og min mor, min far og min farmor og min papfar og en masse andre er lige ude og køre med og køre ned ad en bakke, og jeg så med på min lille søster. Hej. Vil du ikke sige hej? Nå, okay. Og ja, så hun skal faktisk til på skiskole. Du kan se, vi er samles dernede. Så det er bare en lille hurtig video, for klar. Jo, i gårs vlog, den bliver... Enten så kommer den slet ikke op, eller så bliver den meget forsinket. Fordi den er meget lang, så jeg har brug for noget godt internet for at kunne uploade den, så... Hvad? Hvad er der? Fjernrik. Så enten så kommer den først op, når jeg kommer hjem, eller også så kommer den op sent. Hvad griner du af? Hvad griner du af, fjollerøv? Fjollerøv. Så jeg må hellere til at få Kiana ned til skiskole, så vi ses. Jeg holder opdateret. Så lidt senere, da vi havde stået på ski i lang tid, og klokken var blevet... Hvad var klokken blevet? Klokken var blevet sent. Så sad vi og nød vejret ved vores bord. Og bare sad og snakkede lidt og slappede lidt af. Så ja, der har jeg også en lille video fra, hvor de sad og snakkede. Så den kommer her. Hallo. Så har vi stået på ski hele dagen. Og vejret det er helt syret. Prøv at se. Jeg vender mobilen opad, og hvis I ser en sky, så sig det lige. Der er en sky der. Næsten ingen skyer. Prøv at se, helt blå. Så vejret er sygt i hovedet. Og på de forskellige temperaturbåde, jeg har set omkring, der har været helt op på 17 grader på et bjerg, hvor der er sne. Eller sne er der vel ikke særlig meget tilbage af. Der er mere slush ice over det hele. Så jeg er færdig med at stå på ski i dag sammen med, jeg sidder her sammen med min mor. Hallo. Og vi er begge to rimelig trætte. Min far han har været at stå på ski sammen med Andreas og Rasmus, som er 2 andre voksne. Og vi sidder her i rigtig god musik på vores lille hyggecafé her. Så bare en ganske normal dag på ski. Vi har fået fik noget frokost i form af sådan en rugbrødsbolle med skinke, ost. Så lige nu sidder jeg bare i solen og drikker mig en cola. Så det var en hurtig opdatering. Vi ses. Og så sådan lidt senere, da vi var kommet ned, og var kommet hjem, så var der jo ingen snacks. Der var ingen snacks tilbage. Kun en lille smule parmesan og noget ost. Så jeg blev sendt ned efter chips i den lokale bar. Og der er faktisk også en lille video fra så 3 små videoer til jer i dag, hvor jeg lige er nede hen til, hvor I ser vores hotel. Skidesmart. Så den kommer her. Okay, så er vi kommet ned fra bjergene igen, obviously. Og jeg har været nede og købe chips. Yes, vi lever af spaghetti og slik heroppe. Sådan er det bare. I burde til at komme op. Vildt fedt. Nej! Jeg tabte mine tortilla chips. Det må ikke ske.
Jeg har lige, mig og min far, vi har lige været nede i vores skibutik der. Og for nye støvler, jeg fik nogle med fin pelskant i. Og så jamen, det var rigtig fedt. Far stod bare og slurede med ham der fyren i butikken i en time og sådan noget. Gik jeg rundt og kiggede på forskellige ting. Så jeg sagde i går, må det være, at jeg ville prøve at se, om jeg kunne give et hotelview. Og vi bor her. I den, det gør vi ikke. Men det er Knappensteig 1 og Knappensteig 2. Vi bor derovre. Det der, det er The Gay House. Ej, det er det ikke, men det er lyserødt, så you know what I mean. Så vi har det gule derovre. Små vejr. Nu må jeg filme. De vil ikke filmes. Hallo. Jeg laver vlog, og jeg har ramt ikke jeres børn, bare roligt. Hallo. Nå, så jeg skal op og spise chips. Masser af chips. Dejlige chips. De her Tille chips, ikke? De 2 poser der, de kostede 99 cent hver. Og det er ingenting. Så vi snakker 7 kroner for sådan en pose der, og så 14-15-agtige kroner for sådan en der. Så det er billigt. Virkelig billigt. Men jeg vil se skride. Nej, det er ikke dårligt. Det er et dårligt ord. Jeg vil gå nu. Hurtigt efter ting. Vi ses. Så nu er det blevet sent. Og jeg skal se. Men først vil jeg lige sige farvel. Og sige, at det har været en fed dag. Det er tredje dagen er altid grund på skiferie. Og hård. Til sidst. Og sneen, den er helt forfærdelig. Der er sumper af smeltet sne overalt. Men vejret 17 grader. Sygt i hovedet. Ingen skyer. Og forresten den her, ikke? Den her dims, jeg har om halsen. Det er sådan en multifunktionel dims. Jeg optager en video, hvor jeg har den på i morgen. Den kan blive til masker og alt muligt sejt. En milliard forskellige ting. Det kan jeg også vise jer i morgen. I morgen sker alting. Så ja, det er vel det. Vi ses i morgen. Og ja, ses i morgen.